Den nye Stormaj-tasker fra Nordholland, Nordholland CR11, som kører her bag mig, den har allerede sat sit bid i det danske marked. Først ved CR11'en, der blev sluppet løs i det østjyske som demomaskine. Og nu i dag med den her CR11 på hjul, der bliver sluppet løs som demomaskine i det jyske. Og det er faktisk sådan, at de første danske bedrifter har investeret i CR11. Og ikke nok med det, ja, så kommer der en ny CR-model, en CR10, der bliver lanceret på markedet til næste år. Og alt det, det dykker vi ned i denne film på Agra Tech Medias YouTube-kanal. I snupper lige en par annoncer, og så er vi tilbage her i marken med den store Nordholland CR11. Vi ses lige om lidt. Og Tony, nu står vi her i marken sammen med en håndfuld jyske Nordholland-forhandlere. Hvad er det, I har haft gang i her i dag? Jamen, vi har lige sat Majtasker CR11 demo-maskine nummer 2 i marken. Og jamen, den er lige kommet fra Frankrig, hvor den har høstet i en 3 ugers tid. Så den er jo sådan set kørt lidt til. Ja. Så vi skulle lige have uddannet de sidste forhandlere her i Jylland. Og så er det meningen, den skal ud og strække ben i de jyske ager. Ja. Og jamen det er forgået eller forløbet rigtig godt. Og vi kan jo godt se, at der gemmer sig noget i den her maskine her, der kan bruges. Fordi nu er vi cirka 14 dage henne med demosæsonen med den anden serie 11, der kører i Danmark, den med bæltundervogn. Ja. Hvordan har demosæsonen forløbet indtil nu, selvom jeg ved godt høsten for 11 først er ved at begynde nu her? Jamen altså, Mert, som har kørt med den ned på Lolland Falster, har jo fået udnyttet maskinen, og vi har kørt i mange forskellige slags afgrøde allerede. Jamen altså, både rødsvinget, vi har kørt i andre typer græsarter dernede, byg selvfølgelig, og raps og ved. Og jamen, lige nu her i dag har vi haft den i ved, og har faktisk lavet meget fine resultater, vil jeg sige, ja, på kapaciteten. Så det går rigtig fint. Og man kan sige, at generelt så er CR11 også blevet taget ret godt imod på det danske marked. Det er noget med, I har allerede de første købskontrakter til næste år? Ja, vi har et par forhandlere, som har været lidt tidligere afsted. Vi havde noget salgstræning i starten af juli, og det har de taget til sig, må jeg sige. Og jamen, vi har solgt på nuværende tidspunkt en lille håndfuld af dem allerede. Ja. Nu er det jo lidt begrænset, hvor mange vi kan få i produktionen, så jeg er meget godt tilfreds indtil videre. Ja. Tag i betragtning af, at vi ikke engang rigtig har været ude og strække benene med maskinerne endnu. Søren, du er jo sælger ved Anker Bjerre i det vestjyske, og i en af de maskinforretninger, der er så allerflest, CR11, her til kommende sæson, indtil videre. Ja. Hvordan tror du, eller hvad tror du forklaringen er bag det? Jamen, jeg tror, det er forklaringen er, at vi har nogle kunder, der tror på produktet, og så var vi en tur i Sillegem, og vi ser 11'eren frem til dem på en tur sammen med andre forhandlere her i Midt- og Vestjylland. Og der var egentlig nogle stykker, som der egentlig gav udtryk for, at de egentlig godt ville have en pris på sådan en maskine, når vi kendte priserne. Og så, ja, så var vi den første forhandler og solgte en, og så har vi, ja, vi solgte en god par stykker. Ja, og hvad er det kunderne, altså hvorfor er de vælger den her CR11'er? En 1090, er det ikke nok for dem, eller hvad tror du? Jo, det er klart, kapaciteten har noget at sige også, men det er også klart, at der er bare sindssygt mange forbedringer i forhold til det, de kender. Altså, det er jo en helt anden maskine, og der er mange af dem ting, som kunderne har efterspurgt, at det der kunne de godt tænke sig, og det der kunne de godt tænke sig, jamen det er jo blevet lavet om nu, og det er blevet forbedret, og det er et udmærket stykke værktøj, vi har der. Hvis du nu skulle pege på tre ting, der ligesom skal den her CR11 ud i forhold til 1090'erne, ja, hvad vil du fremhæve? Jamen, jeg vil frembringe rotorerne, de er blevet større i diameter og længere i diameter, og så vil jeg fremhæve, der er ingen PSD-bånd bagved i røven længere, og så solgsystem, helt klart solgsystem.
Vi har jo 8,8 kvadratmeter renseareal. Og nu i netop Vestjylland, der får I jo i løbet af en uges tid, får I besøg af en CR11 til demo. Ja, hen midt i august, der kommer der en CR11 med en McDonald's 50-fods og bæltundervogn, som vi skal ud og køre lidt med. Så det bliver spændende at vise kunderne. Nu kan vi vise kunderne, at hvad vi kan præstere i marken. Forventer I salg af flere CR11'er, eller hvad tænker du? Jamen, skal vi aldrig. Vi er klar. Hvad med, hvis vi nu kigger på CR10'erne, tror du, er der... Det er jo helt klart, at CR10'erne er sådan set en identisk maskine med den der på nær korntanker og motor. Motoren er lidt neddrosselig i forhold til den der, og korntanken er lidt mindre også. Og aftømmersneglen tømmer heller ikke lige så hurtigt af, men den skal vi heller ikke. Altså, er der nogen, der har en størrelse 10-90'er, eller en anden fabrikat i samme størrelse, så skal vi også kigge på CR10'erne, for det er helt klart en fin maskine. Og her til slut, vil du fortælle, hvor mange CR11'er I har solgt på nuværende tidspunkt? Ja, vi har solgt godt to. Godt to. Og mens CR11 hjulmaskinen gnasker videre i vedemarken her bag mig, så synes jeg, at vi skal prøve at tage et kig på den nye lillebror i modelserien CR10. Pressearrangement i England for både den europæiske og amerikanske landbrugsmaskinpresse. Ja, der kunne Holland blandt andet præsentere CR10 og CR11 i marken i slutningen af juli. Mens CR10 og CR11 de deler CR-betegnelsen med den øvrige CR-serie, ja, så er der faktisk ikke ret meget som de to nye topmodeller har til fælles med resten af CR-serien. Inden for ganske kort tid, der kommer der en test af CR11 her på Arkitekt Medias YouTube-kanal. Og hvis du ser denne film cirka en uges tid efter udgivelsen, ja, så er filmen allerede udgivet, og du finder linket i beskrivelsen under filmen her. Ja, det samme det gælder i øvrigt for testen af den mest populære CR-model, nemlig CR990, som du også finder link til i beskrivelsen herunder. Mens I kan glæde jer til at se testen af CR11, ja, så kommer der her de største forskel på Mens I kan glæde jer til at se testen af CR11, ja, så kommer her de største forskelle på CR10 og CR11. Mens CR11 den kører med en FPT Cursor 16 motor med 775 hestekræfter, ja, så kører CR10 med en FPT Cursor 13 motor med 635 hestekræfter. CR11 den rummer 20.000 liter i korntanken, mens CR10 den rummer 4.000 liter mindre og har dermed 16.000 liter i korntanken. CR11 den læser af med 210 liter i sekundet, og CR10 den læser af med 159 liter i sekundet. Selve tærskeværket i de to systemer er identisk med 2x24 tommer langsgående rotor samt hele 8,8 kvadratmeter solareal i en helt ny og unik opbygning. Og meget mere om tærskeværket, ja, det kommer der i testen af CR11. Følg linket i beskrivelsen her under filmen for at se testen af en Holland CR11, og husk at trykke abonner og subscribe og slå klokken til. For så får du nemlig en notifikation direkte på din telefon, når der igen er nyt fra Arkitekt Medias YouTube-kanal. Og så har du ellers muligheden for i løbet af høsten 2024 at opleve CR11 rundt omkring i Danmark på den landsdækkende demoturné, som Holland netop nu er i gang med.